Jenny, tilbage på dansk græs mod italiensk modstand her i Champions League nu. I videre hele dit samlede indtryk her fra i aften. Hvordan er det? Jamen, jeg synes, det var fantastisk. Det er fantastisk at føle, at man er videre, og det var målet i dag, og det kom vi. Og jeg er utrolig stolt af forholdets vegne, at vi leverer en fin præstation i dag, og vi tager arrangementet fra Italien eller fra Italiens kampen af, og jeg er bare rigtig glad for, at vi er gået videre, og det var det, der var målet. Og udover de her baneforhold i Italien, som har været det store samtale omkring de her kampe her, hvad er den store forskel så umiddelbart på de to kampe, I har spillet mod Tamanaccio? Jamen det her, det bliver jo en helt anden kamp i dag. Det er en helt anden kamp, hvor vi kommer til at styre spillet langt mere, end vi gjorde dernede. Vi kommer til at få den til at løbe meget mere, og vi har meget mere boldbesiddelse. Og det kommer til at vise sig i vores spil. Vi kommer til flere chancer, vi får udnyttet pladsen bedre, vi får sat vores gode spillere bedre i scene, end vi gjorde dernede. Og så er vi mere kyniske i dag, og det gør ondt på dem. Og forventningerne resten af den her turnering her, som man jo startede rigtig godt på nu, hvordan lyder det? Alt tyder på, at der venter en rigtig, rigtig stærk modstander i næste runde. Jamen det er klart, uanset hvem det bliver, dem der skal spille senere, Paris eller Tyresø, jamen, så er det jo en klassemodstander, vi kommer til at møde. Men uanset hvad, så går vi ind til opgaven med tro på, at vi kan gå videre, og selvom det bliver en rigtig svær kamp, men de her svære kampe, de er altid nogle af de sjoveste kampe, så vi glæder os uanset hvem det bliver.